vi har fået det spørgsmål, at vi skal finde på, hvad vores fanklub skal hedde, og vi har fundet på Birdies. Ja, fordi at vi hedder jo Ladybirds, fordi at vi kommer fra Mariehønnen. Det er en børnehave, der ligger i vores by, og så fandt vi på Ladybirds, for det er jo Mariehønner. På engelsk. Ja, vi har faktisk også et tegn for det. Det er Birdies, som ser sådan her.